Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Velkommen til jubilæumsfest. Husqvarna symaskiner har 150 års jubilæum. Tilbage i 1872 begyndte svenskerne at producere de her fantastiske symaskiner. I bund og grund havde Husqvarna gang i meget andet længe før. De producerede våben til alle de her utallige krige, de for eksempel havde med Danmark. Men da de her krige de døde lidt ud, så skulle Husqvarna-fabrikken finde på noget andet at lave. Og det blev så symaskiner og kædesave og haveredskaber. Men symaskinerne har vi jo haft glæde af. Fra Jönköping i Sverige er der kommet rigtig mange gode idéer og mange spændende maskiner. Helt fra de krumrykkede heroppe og over i noget af de første elektroniske symaskiner. Simpelthen her en massiv, super god gammel Husqvarna. Men i år, der bliver der så lanceret en jubilæumsmodel. Og det er denne her Tribute C, som er en elektronisk maskine. Hvis nogen kender til Opal 650, så ligger den på den samme platform som Opal-serien. Maskinen er i en smuk grøn farve, som var en af de første grønne Husqvarna-maskiners farve. Det er den samme farve, der går igen her så mange år efter. Udover at få en super dejlig symaskine, så er der i jubilæumsåret også 5 ekstra trykfødder med. Trykfødderne er de mest populære ekstra trykfødder. Det er usynlig lynlås, det er en paspoleringsfod til tittekanter, det er en kantstikningsfod og en åben tåfod til applikationer og en kvart inch fod med justerbar nålehul. Det her har en værdi af omkring 900 kroner og følger altså med købet af Tribute-maskinen her. Så stort tillykke til Husqvarna Viking, som det jo hedder i dag, med jubilæum 150 år. Det er super godt gået. Tak for de dejlige symaskiner.